I næste afsnit af En Vibeke Rejser, der tager vi dig med på vintercamping i Trysil i Norge. Og vi skal afsted i autocamperen, vi sidder i den lige nu. Med på turen, der har jeg Mie, min datter på 13. Og hvad skal vi lave, Mie? Vi skal blandt andet spille Uno, og vinderen for Kvicklands tager barn for tørfisk. To norske specialiteter, så det bliver spændende. Jeg går helt sikkert efter den her. Vi skal selvfølgelig også ud og se nærmere på noget af alt det, du kan foretage dig her i Trysil. Og ski, det er der rigtig mange, der gør, både langrend og slalom. Så kan du også køre hundeslæde. Og så har nordmænd jo altså ry for at være dårlige til at lave mad, men spørgsmålet er, om de er det. Og så skal vi også høre en hel masse om vintercamping i den her autocamper, som vi er afsted i. Det er Anne-Vibeke Rejser her på DK4. Jamen, det er helt klart. Lad os nu se. Jeg kan love dig for, at jeg går efter den her. Jeg skal ikke have tørfisk. Jeg gider da heller ikke have det.